Og så, mine damer og herrer, vi er ved at være klar til kampstart her på Helsingør Stadion. Dagens dommer, det er Peter Munk Larsen. På linjerne, Søren Lehmann og Mathilde Abildgaard. Dagens fjerde dommer, det er Anders Skøt Petersen. Rigtig god fornøjelse. Eksklusivt interview i pausen mellem kampen FC Helsingør og AB. Ja, mine damer og herrer, vi har taget hul på anden halvleg. Rigtig god fornøjelse. Så mine damer og herrer, så har FC Helsingør bragt sig foran 1-0 på selvmål af AB. Thank you.
damer og herrer, slutresultatet bliver 1-0 til FC Helsingør. Næste hjemmekamp for FC Helsingør, det er den 7. august kl. 13:45, hvor vi tager mod Fremad Amager.